Ja, Henrik, da er vi endelig tilbake igjen på nytt år, nye muligheter, og i går så traff du gutten igjen og treffet teamet ditt. Hvordan er det å være i gang igjen? Det er helt fantastisk. Jeg har gledet meg riktig, riktig mye. Jeg synes vi har haft en lang ferie, så det er riktig deilig å komme tilbake igjen. Hva blir fokusområdet nå de første ukene? Nå ser vi guttene skal gjennomføre fysisk test i dag og i morgen, og så er det fotball til uka. Hva er fokuset nå den første perioden i oppkjøringen? Det er klart, i de her tre dager, onsdag, torsdag og fredag, har vi test i forhold til alt det fysiske, i forhold til den måte vi gjerne vil spille på, hva er det vi gjerne vil ha mer av. Og så mandag, jamen, der starter vi på den normale fotballtrening, og da er det klart, der skal vi lige back to basic, så det blir riktig mye basistrening i forhold til vår spillestil, i forhold til vår defensiv, i forhold til vår pressspill. Og så er det klart at jeg håper de kan lide å løpe, for de kommer til å løpe en hel del. For nå blir det mye trening fremover, og tøff trening og god trening forhåpentligvis. Jamen, kunsten det er jo å trene hårdt, og trene det vi gjerne vil ha mer av. Og det blir jo riktig, riktig hårdt, men kunsten er stadigvæk at vi gerne vil oppbygge i stedet for bare nedbryde. Så det skal være fede treninger, det skal være sjove treninger, det skal være hårde treninger, og de skal gi mening, sådan vi hele tiden får utbygget det vi gerne vil ha mer av. Dette ble din første fulle hele preseason med Strømskog, så hva ønsker du å se av guttene dine denne vinteren? Nå, men jeg så det i går da jeg møtte dem. Jeg så at der var lys i øynene på dem. Jeg kunne mærke gleden over å være tilbake. Jeg kan mærke takknemligheten for å være en del av det her. Og den sult som vi startede med da jeg kom, den skal vi ha videreutbygget. Nå har vi et helt annet fundament enn da jeg kom. Så nå er vi ikke her lenger. Nå har vi et fundament på et riktig godt nivå. Og den sult skal være kendetegn for hver dag vi arbeider. Taknemmeligheden skal være kendetegn. Og så den passion, hvor vi skal vise hvem vi er hver eneste dag i alle træninger, i vores træningskampe. Og så skal vi have mod til at lære nye ting nu. Nu skal vi ikke beskytte os, fordi vi har et godt fundament. Nej, vi skal have mod til at lære nye ting. I fjor sa du når vi tappte noen kamper at det var en test av vår kultur. I går når du var sammen med guttene så sa du flere ganger kultur, kultur, det blir en test på kultur gjennom vinteren. Hva legger du i det? Jeg legger at i går var det en ung spiller der kom for sent. Og det er en test av kulturen, hva er ok og ikke ok. Og der har dem der er stærk på kultur, de skal skride inn. Og hver trening nu, det bliver også hele tiden test på, hvad er okay, hvad er ikke okay. Hvad er det for nogle krav, vi stiller til hinanden? Hvad er det for nogle krav, vi stiller til os selv? Og de skal være høje. De skal være ekstremt høje. Fordi vi er først lige startet. Vi har 6 måneder bag os. Vi er stadigvæk et ungt hold. Så nu skal vi virkelig have bygget videre, og der kræver det en stærk kultur. Vi utviklet oss veldig mye på 6 måneder i fjor. Skaffet oss et veldig godt fundament, Henrik. Hva konkret ønsker du at vi skal bli bedre på denne vinteren og denne sesongen? Jamen, hvis vi starter med vores defensiv, at nu kommer der nye regler i forhold til mål, man må spille ud, så vi skal have gjort nogle overvejelser, eller vi har gjort nogle overvejelser om, hvordan kan vi presse højt i forhold til de nye regler. Vi skal have endnu mere intensitet i vores høje pres, sådan at vi bliver endnu dygtigere til rent teknisk, når vi bryder bolde i høj fart, og holde fast i den og spille fremad. Der har vi, det er et af de steder, hvor vi har mistet mest imod os, og været mindst effektiv, det er faktisk at kunne tage fat i en bold i høj, høj fart. Så vores høje pres skal være endnu mere ekstrem, og det skal være endnu mere fleksibel i forhold til at kunne gøre det på forskellige måder. Vores medium til høj pres skal vi også arbejde med i forhold til at have flere variationer i den måde. Vores medium pres, det lave pres, jamen, der skal vi have puttet et par formationer mere ind på, i hvert fald en mere formation, måske 2, og så skal vi have udviklet vores sygdom i det, vores måde at forsvare et mål på, jamen, der er vi blevet rigtig, rigtig stærke, men når modstanderen har spillet os lidt lavt nogle gange, så er vi blevet lavt, og altså, der er masser af ting at tage fat i. Så er det klart, det offensive spil, også den nye regel den anden vej, hvad har det betydning for os? Når modstanderen står lavt, der har vi spillet rigtig meget 4-3-3. Der kunne også godt være nogle alternativer. Sådan at vi generelt ikke kun har en plan A eller B, men vi også får C og D på. Og du brukte jo også ferien din til å være på studietur. Hva lærte du Leeds som du kan ta med deg inn i vår hverdag?
Nå, for det første, det var en superspennende tur, og for meg var det, har det lang tid vært viktig. Jeg har fulgt Bielsa fra avstand, og forstå Bielsa, fordi han spiller med en tilsvarende intensitet, som jeg selv står for, men med principper i den retning, hvor jeg har principper i den retning, hvor han bygger alt på det individuelle, hvor jeg bygger alt på det kollektive. Og for meg var det, ja, det fysiske i forhold til preseason, i forhold til ugeplaner, var interessant. For mig er det den måde, han skaber rum og angriber rum offensivt. Det synes jeg er spændende. Og så synes jeg, hans måde at træne en mod en på, synes jeg også er utroligt spændende. Så det var nogle af tingene. Det var nogle af tingene, der kommer mere etterhvert. Pratet med nogle af gutta i går, som glæder sig veldig til at komme i gang. Og de mærker jo også en slags økt forventning til Strømsgodset, til sig selv. Og at det mange er nysgjerrige på hva som skal skje med Strømsgodset i år, det som var i fjor. Så det at det er snakk om Strømsgodset, det er jo morsomt, Henrik. Jamen selvfølgelig stiger forventningerne, når præstationerne og resultaterne bliver bedre og bedre. Og det er jo en af de ting, vi skal lære i den nye sæson, det er at spille under forventninger. At der er faktisk forventninger til, at vi leverer noget godt. Så det er et andet pres at spille under, men uanset hvilket pres der er udefra, så det vi skal have fokus på, det er vores præstation. Og det er vores udvikling af vores spillestil og vores gameplan. Og det ja. Det er det, vi arbejder videre med hver eneste dag. Det er bare at glæde sig til det, som skal ske nu. Så de, som ønsker at komme og se os på Gullskogen til uka, de kan komme og se guttene træne fodbold fra mandag til fredag, før vi drar til Tyrkia. Ja, vi træner, vi træner to gange mandag, to gange tirsdag, en gang onsdag, to gange torsdag og to gange fredag. Så der er rig mulighed for at komme og se fodboldtræning. Veldig bra. Vi glæder os. Tak. Ja, mange tak.